I 2001 så nedsatte man en forfatningskommission, som skulle forberede også den demokratiseringen af kongedømmen. Og den bevægelse er nu kommet til stade, hvor vi skal se resultaterne af de valg, som er blevet gennemført i begyndelsen af 2008, og således at vi, når vi når hen til sommeren 2008, så forventer vi, at der er en demokratisk valgt regering, og at den 10. femårsplan, som skal starte 1. juli 2008, vil også åbne op for, at der bliver lavet decentralisering til kommunerne, og der bliver udlagt mere ansvar og ressourcer til de lokale forvaltninger. Det var typisk for den 4. konge, at han, man kan sige, ligesom et oplyst monarki, som har indset, at man vil afgive magten af frivillighedens vej, og uden at der er en revolution nødvendig for ligesom at ændre forholdene. Og det har været længe det har været meget omdiskuteret i Bhutan, om det var nødvendigt, fordi man havde ligesom et oplyst enevælde, et oplyst monarki, som havde nydet meget stor respekt, og som var meget gavnligt for den almindelige befolkning, og var det så nødvendigt overhovedet at have et folkevalgt demokrati. Men kongen har selv insisteret på det, og oven i købet overrasket ved i det forfatningsudkast, som man har brugt, hvor der stod, der var en obligatorisk tilbagetrækningsalder for kongen på 65 år, og det forventede man altså, at han ville gøre om nogle år, men han overraskede alle i 2005 og vil bekendtgøre, at han ville trække sig tilbage, og det gjorde han rent faktisk i 2006. Så nu er det den nye unge konge, Kesa Wangchuck, som skal krones i 2008, og som skal være sådan en konstitutionel monark, som kun har sådan mere repræsentative funktioner, og hvor der bliver en ansvarlig regering og et demokratisk valgt parlament.